Jamen, arbejde nat i forhold til familie, der skal man have en rigtig forstående familie. Jeg har en kæreste, som altid har været vant til at arbejde nat, og har vidst, at jeg havde min sovetid, så det måtte hun jo acceptere. Så har jeg 3 børn, hvor min knægt på 1,5 der, han måske ikke lige helt det der med soveregler der, det passer ikke ham, at jeg skal sove jo. Men ellers så får vi det til at køre. Når mine piger de kommer hjem fra skole og børnehave, så er klokken af fars sovetid ved at være over. Ej, han skal lige sove en time mere, eller ja, det er den, og så bliver de sendt op og væk mig. Så familiemæssigt, der synes jeg, der har vi det fint. Der er så nogle gange, man godt kan mærke, når man har sommerferie, at man går måske ikke glip af en del, når man arbejder nat, kontra hvis man har været oppe om dagen og se tingene. Men ellers så passer det, og jeg har fået kørt ind i hele min familie med mine forældre. Min mor, hun kunne jo ikke hitte ud af det i starten. Hun ringte jo altid klokken 8 om morgenen, lige når man faldt i søvn. Så ringte hun klokken 8 om morgenen. Har du haft en god arbejdsnat? Ja, det havde man jo. Farvel mor, jeg sover.